Ja, lige halløj og velkommen til FliseGaming.dk. Og velkommen til mine første vlogs her på kanalen. Jeg undskylder for det første, at mit webcam ikke er så godt, som det skulle være. Og min mikrofon stikker af en gang imellem. Men det er fordi, jeg har så glat gulv, så stativ kan ikke stå fast. Men webcam, det har jeg prøvet at råde rigtig meget med. Det er et 720p's webcam. Og min mikrofon stikker af hele tiden. Bliv der. Tak. Så, men det er første gang, jeg laver en vlog. Jeg har en lille liste hernede, så det er derfor, jeg kigger væk. Ikke fordi jeg ikke gider kigge i webcam. Det gider jeg nemlig godt. Så det er første gang her på kanalen, I får lov til at se mit ansigt. Og jeg regner med, at at jeg får lavet en sådan vlog en gang imellem. Eller vlog, som de vil nu kalder det. Det ved jeg ikke. Jeg har fire ting, jeg gerne vil fortælle om, eller snakke om. Og det er, at min mikrofon bliver ved med at stikke væk. Stik af. Lorte. Den sidder løs, tror jeg. Nå, det var ikke det. Det var et sidespring. Men jeg vil egentlig gerne snakke om min kanal, hvordan det ser ud lige nu. Det er, at der kommer ikke så mange film op lige for tiden. Det er der egentlig to gode grunde til. Det er, fordi jeg har et stort 3D-projekt kørende, som I mange nok kender, min Goldhammer ballevogn, som jeg bruger meget tid på, men også at jeg har været en del syg her for tiden. Jeg har døjet meget med min nak, så jeg kan ikke sidde stille. Eller jo, når jeg sidder stille, så låser min nak, så kan jeg ikke bevæge mig, når jeg endelig skal til det igen. Så hvis jeg sidder og kigger til siden, så har jeg bare mega mange smerter. Så det er også en af grundene til, at jeg ikke har fået lavet så mange film her på det sidste, fordi jeg mest har været på smertestillende. Og så har jeg for det meste bare set film, fordi jeg har haft så meget ondt i nakken, og det er sådan, når jeg har taget smertestillende, så går det lige så stille over igen, og så bliver det bare til kraftig hovedpine i stedet for. Så det er bare været pain in the ass. Eller pain in the head, må det være. Nå. Det var første ting. Den næste ting, det er kanalens fremtid. Jeg regner med at skulle blive ved med at holde mikrofonen op. Nej, sidespring igen. Kanalens fremtid står der. Jeg regner med at vil fortsætte med at lave film. Fordi det feedback, jeg har fået indtil videre, det er kun godt. Jeg har ikke fået noget kritisk feedback. Jeg har ikke nogle haters, så sådan, det er der mange YouTubere, der snakker om, at de har så fucking mange haters. Den eneste hater, jeg har lige nu, det er min mikrofon. Så, men kanalens fremtid, jeg regner med, at jeg holder den kørende så længe som muligt, og så længe jeg overgår det, fordi jeg er nyd at sidde og spille computer hele tiden. Jeg kan få en hel dag til at gå med det. Så, men det var, ja, prøv at holde så meget gang i den som muligt, og jeg vil gøre mit bedste for at bare få sat mig ned i weekenderne og spille. Og så har jeg skrevet min fremtid. Jeg har gået hjemme i lang tid nu, så der har jeg haft tid til mit YouTube og til alt mit computer. Gøjl der. Men fra den 6. januar, der starter jeg på teknisk skole. Så der... Ja, så der starter på teknisk skole som strømstyring og IT. Lige. Det skal også lige spænde. Hvordan? Som strømstyring og IT. Og så regner jeg med, at jeg skal uddanne mig som frontline supporter. Så jeg har lige et grundforløb, jeg skal have overstået der. Så den 12. december her i år, der skal jeg til session inden for forsvaret. Og hvis jeg bliver godkendt der, så skal jeg ind og rende inden for forsvaret fra, når jeg er færdig med grundforløbet på teknisk skole, en gang til juni, tror jeg det bliver, når jeg er færdig, så skal jeg ind og rende ved militæret, og så er det jo ikke sikkert, at jeg får lavet så meget, men jeg regner jo med at komme hjem i weekenderne. Så i weekenden, der regner jeg med, at jeg bare skal sætte mig ned og så bare lave en masse film, så de er klar, og så bare sætte dem til at uploade på bestemte dage, når jeg nu er afsted. Og
Jeg regner nemlig med, eller jeg håber meget på at blive godkendt inden ved militæret, fordi at jeg regner med, at jeg skal tage resten af min supportuddannelse dagen. Det er nemlig en mulighed, jeg havde læst mig frem til. Så det håber jeg rigtig meget på. Så man og så en lille ting mere til min kanal, det er nogle fremtidige let's play. Nu har jeg min egen single player farmer let's play, som jeg spiller en del i. Så og jeg overvejer at starte en multiplayer let's play med en af mine kammerater, men også en multiplayer let's play, hvor jeg spiller 2-3 afsnit med forskellige spillere, farmer, spillere, som jeg møder. Så jeg laver et indlæg på Facebook angående det her med den multiplayer let's play der med de andre. Og så overvejer jeg lidt at starte en Minecraft 1.7.2 let's play og en Ticket 1.2.5 let's play. Altså Ticket Classic. Men det er det, altså jeg kan godt lide at sidde og spille Ticket og det, men det er det, hvis folk ikke gider se på det, så synes jeg også, det er spild af tid, jeg sidder og bruger tid på at få det filmet, få tid til at filme det, og få tid til at redigere det, og få det rendered, og få det lagt op på YouTube, fordi det tager altså også meget tid. Så, og hvis det ikke gider se det, så synes jeg, det er spild af tid, fordi jeg sidder alligevel og spiller, så det er underordnet, om jeg skal filme eller ikke, fordi jeg kan godt sidde et par timer, og så bare sidde og spille Ticket eller Minecraft, for den sags skyld. Men hvis der er bare en lille stemning for, at der må komme Minecraft og Ticket på min kanal, hvis der er nogen, der gider se det, nu er jeg begyndt med at lave min Farmer Let's Play noget længere, min Single Let's Play der, den begyndte jeg med at lave lidt længere. Så Den har jeg fået meget god feedback på, at den er blevet længere, fordi der er mange, der gerne vil se, at den er lidt længere, fordi jeg føler heller ikke selv, at jeg når meget på de der 20 minutter. Så nu laver jeg den jo på de der 40 minutter til en time, lidt forskelligt. Og så havde jeg jo lige min farmer special, der blev lidt over en time, hvor jeg forberedte mig til, at jeg skulle teste min paddelvogn. Hvordan? som jeg stadig arbejder meget på. Men ja, det var egentlig en hurtig vlog. Det er jo den første, jeg har på kanalen her, så jeg håber at den bliver taget godt imod. Sådan som jeg ser det lige nu, så kigger jeg ikke nok op på webcamen, så jeg får ikke øjenkontakt med jer, fordi jeg sidder og kigger meget ned i mit papir. Fordi det er jo første gang, jeg laver det, så jeg ved ikke rigtig, hvor jeg skal kigge hen. Men op i webcamen, så jeg skal måske have sat min webcam ned i tastaturet sådan for. Fordi så passer det med, at når jeg kigger ned på papir, så kigger jeg ned i webcam. Men det kan I jo lige skrive en besked om nede i kommentaren eller inde på min Facebook. Der ligger et link. Og ja, for helvede, altså min Facebook, den er allerede oppe på 200 likes. Det går fandme stærkt. Og min YouTube-kanal, den er oppe på 90 subscribers, tror jeg. Jeg kan da lige tjekke. Nu har jeg da lige åbnet her. 93 subscribers, det går jeg bare fremad, men altså. Jeg er fandme så glad for, at det er gået så stærkt, som det er. Altså, jeg havde ikke regnet med, at jeg fik så mange subscribers på så kort tid. Jeg har været i gang i, prøv at se, min velkomstvideo er lavet for en måned siden. Jeg prøver at se, hvornår jeg lagde den første video op. Det er vist bedre, at de går derind. Den første video blev lagt op den 17. september. Og nu er vi november, så det er 2 måneder. Over 2 måneder. På 2 måneder har jeg fået næsten 93 subscribers. Det er fandme vildt. Det er kraftedeme vildt. Jeg er så glad for det. Jeg er så glad for, at der er folk, der gider se mig. Sidde og spille. fordi jeg nyder det jo. Jeg nyder at sidde og spille. Så, men jeg har ikke så meget at sige lige nu. Så jeg tror faktisk bare, at vi vil kalde det for den her gang. Min vlog, den er allerede næsten 10 minutter lang. Så jeg synes, tiden den flyver. Det er ligesom med min let's play. Og altså, tiden den flyver jeg bare stadig. Jeg bare, whoop, så er tiden jo væk. Så, og mit hår, det sidder helvede til. Jeg har en vivl lige her, jo. En vivl. Så, ja.
Men jeg tror bare, at jeg takker af nu, så får jeg... Så ses vi på, på et andet tidspunkt. Jeg skal have filmet lidt. Let's play i dag. Og lagt op. Det bliver jeg nødt til. Weekend har jeg ikke så meget tid. Og næste weekend har jeg heller ikke så meget tid. Og min mikrofon stikker stadig af. Jeg håber fandme, at lyden bliver god. Så, men... vi snakkes derude.